Velkommen til Gaia TV, hvor vi sender live her fra Møns spirituelle messe. Og jeg sidder her med Susan Arp Star Ving. Hej Susan. Hej. Og velkommen hertil. Tak for det, Dennis. Hvad laver du? Hvad laver jeg? Jeg laver rigtig, rigtig meget forskelligt. Men på messe her, så er jeg er booket ind som en slags clairvoyant. Og det var ikke mig, der har givet mig den titel. Fordi det er lidt anderledes form for clairvoyance. Det er sådan viden, jeg får fra stjernerne, og hvad sjælen har behov for. Okay. Og så har jeg mange redskaber som krystaller, og jeg får budskaber, og nogle gange kan der komme en afdød, og jeg kigger og tænker, okay, der er en bedstefar her, der vil have noget igennem. Og så jeg er også begyndt at bruge lyde rigtig meget med tuning forks. Ja. Stemmegafler hedder det. Stemmegafler. Ja, og min stemme. Og ja. Det lyder helt vildt, fordi jeg tænker, hvem er det, der laver de lyde? Okay. Ja, og det er så fantastisk, at jeg tænker, jamen, det virker. Jeg kan se en skift i energierne. Ja. I deres aura skifter farver og ekspanderer, og det er vildt. Hvor har du fået interessen for det, og gaverne til det, du laver? Jeg følte dem. Fik jeg at vide en gang, at vi er alle sammen født med vores talenter. Og så er det det om hen ad vores rejse, livets rejse, vi finder ud af, nå ja, jeg kan mærke, når jeg laver det her, det er rigtig godt for mig. Du ved, jeg er den født musiker, eller jeg er den født kunstner, og jeg er den født healer, eller klaverjant, eller sådan noget. Og mange de neddæmper deres talenter, fordi alle har et eller andet gave, som er pakket ind, mere eller mindre. Så jeg opdagede det, da jeg var barn. Jeg kunne se små mennesker. Og ja, min mor har altid sagt, ah, Susan har en livlig fantasi, ikke? Altså, og jeg kunne snakke med dyr, og så kunne jeg mærke, hvis min nabo havde det dårligt. Og så begyndte nabolagets børn, jeg sad på en trap, så ville de komme, og så ville de, ligesom jeg kan se tilbage, at jeg havde samtaler med dem. Ja. Og de fik det bedre, og så gav jeg dem noget lidt råd og vejledning. Og det gjorde jeg som 10-årig, tror jeg det var. Og det er lidt pudsigt, fordi jeg ikke tænkt på det før nu faktisk. Ja. At, og så indianerne har altid sagt mig noget, jeg kan føle, når jeg gik i skoven, at jeg var en indianer. Og jeg kan faktisk skyde rigtig godt med bue og pil i det her liv også. Okay. Så pas på. Ja. Og så kunsten kom ind, og så igennem min kunst, det er sådan fantasikunst eller visionær kunst. Ja. Jeg kan mærke, at jeg er i en anden verden. Hvad type kunst er det, du har? Ja, det er sådan noget. Altså lige for tiden har jeg en serie sådan med elverfolk. Ja. Men er det malerier, eller er det billeder? Jo, undskyld, ja. Det er malerier, og lige nu er det oliefarver, jeg er begyndt at lege lidt med. Ja. Ellers var det golden acrylics. Og det er meget hurtigt, og den er en proces med olie. Ja. Og så kommer der nogle billeder, jeg tænker, oh, det er ligesom en portræt af en, man kender et eller andet sted. Ikke? Ja. Og de har en energi med sig. Og for eksempel, jeg har malet Audrey Hepburn, og det er så mange, der har gjort. Men udenom hende var der noget lys bagved, som ligesom kunne bevæge sig. Og der er så mange, der vil have den. Den er solgt, men altså, der er mange, der vil have hende. Ja. Og jeg tror ikke, det er, fordi det lignede. Det lignede selvfølgelig, men det var den energi, der er i billederne. Mere end noget andet. Den magi, de har med sig. Det er også sjovt at være. Ja. Ja. Så du er både kunstner og clairvoyant og healer? Ja. Ja. Kan jeg mere? Jeg synger også. Du synger også? Ja. For min egen fornøjelse, og så også i healingsformål. Det, ja. Der synger jeg lidt, ja. Det vil sige, at du afholder clairvoyancer. Afholder du også kurser? Ja, det gør jeg. Jeg laver lidt fuldmånsmeditationer på The Shire Farm, og det her på Møn. Okay. Og så er der nogle gange, der er nogen, der har bud efter mig, de ringer og siger, vi er nogle stykker, og vi vil gerne sådan. Ja. Og så er der også indimellem reiki-kurser. Okay. Men jeg har min form for reiki, som er meget tibetansk. Ja. Og så når jeg laver sådan nogle kurser, så synes jeg også, der kommer nogle downloads af noget ekstra stof. Ja. Som ikke er helt i bøgerne, men det tager vi med. Godt.
Så ja. Så det er meget med at være i flowet og gøre de ting, hvad du føler. Ja, det er helt fantastisk at være i flow, in the vortex, som Abraham Hicks vil sige, ikke? Ja. Men for eksempel, jeg var i Florida på ferie her i år. Og jeg sad ved swimmingpoolen og læste en bog om The Proof of Heaven. Ja. Og en dame kom forbi og sagde, er det dig, der læser den bog? Jeg sagde, ja, det er det. Og jeg tror på det her. Så siger hun, det gør jeg også. Og så pludselig havde jeg 3 sessions, lige inden jeg skulle rejse. Ja. Og så blev jeg inviteret til New York for at lave sessions her i september. Ej, hvor spændende. Ja, det er rigtig spændende. Jeg tror, jeg kan mærke, at det bliver rigtig godt. Hvad er det for nogle sessioner, du så afholder? Det bliver nok den der Star Wave Infusions. Det er, jeg går ind og mærker efter, og så jeg lytter til, hvad guider, engle og mestrene siger, at det vil være godt for deres sjæl. Okay. Og jeg kan se, at når de har haft en session hos mig, at energien er skiftet, og de er lettere, og de er sådan mere glade, og det gør mit hjerte mere glad. Okay. Jeg får det også bedre. Så det vil sige, at det er energiarbejde, ja, plus det er en guidning til, hvad der vil være hensigtsmæssigt for folk? Ja. Det er ikke så meget beviser, proof? No. Fordi der er nogen, der siger, hvor mange børn skal have, så jeg fornemmer, okay, 3 børn. Men jeg går ikke ind og siger, at din mand skal hedde Børge, eller et eller andet, og du bliver gift om 2 år, men jeg kan fornemme, det skal nok gå godt, du skal nok få en mand, og du skal nok få omkring de her børn. Men jeg er ikke så præcis med, han hedder John, eller hvad nu han hedder, vel? Altså, ja, jeg kan bare fornemme, de skal arbejde med de ting først, ja, og få sådan ligesom klar bane, så de kan nyde det andet. Og de skal gå indad, og de skal arbejde med deres egen energier, ja, først, så der er plads til den kærlighed, der skal være. Ja. Så. Hvor er interessen og koblingen til krystaller kommet? Ja, altså i skoven og stranden har jeg altid samlet sten op. Og jeg synes, de har en energi, og så jeg var til en messe en gang, hvor der var en stand med krystaller. Ja. Og så købte jeg 1 eller 2. Og så var jeg i England, så købte jeg nogle krystalstave, du ved, ja, de der. Og så da jeg holdt på dem, jeg kunne mærke, når de skulle arbejdes med, så jeg laver light language-agtigt med dem, og ja, nogle gange, jeg ved ikke helt, hvad jeg gør med dem, men når folk siger, det er nøje, det er rigtig godt, så må jeg stole på det. Ja. Fordi jeg føler, at jeg skriver noget, og jeg også tager noget væk, og jeg tilfører noget, og jeg tænker, det er bare fedt, fordi det er ligesom hænderne gør det selv. Og jeg har gjort det i Atlantis og på Avalon. Ja. Det har jeg fået at vide. Mm-hmm. Så det er fedt, at man bliver ved med at få gaver, ikke? Og så pakker man dem op, og så bliver man endnu mere glad. Fordi du har fundet din vej, når banen ikke, du ikke snubler over den mere. Ja. Ligesom da jeg arbejdede andre steder, tænkte, åh, det er så træls, og det er tungt, og det er for meget arbejde, og jeg bliver stresset. Det her, det er sådan, puff. Man spreder glæden. Spreder det, ja. Og det er så fedt. Ja. Så, ja. Dejligt. Hvis folk gerne vil besmittes af din energi, hvor får man så mere viden om dig og hvad du laver? Ja, altså jeg poster gerne på Facebook, ikke, når jeg laver noget. Det er, ja, Susan A. Starwing. Ja. Og så har jeg en website, der hedder Studio Starwing. Studio Starwing. Ja, og det er simpelthen kunsten om at leve i glædens lys. Ja. Er det .dk eller? Det er .com. .com. Det er .com, ja. Ja. Okay. Og det er ud i et uden bindestreg. Ja. Og så har jeg også noget, der hedder susanstarwingblogspot.dk. Ja. Det er lidt kunst, og den skal jeg lige poste noget mere på. Ja. Ja. Fantastisk. Ja. Mange tak, fordi du vil give dig tid til at komme. Det var dejligt at se dig igen, Dennis.
du gøre dig mere synlig som behandler, eller har du et produkt, som verden skal kende til, så har du nu muligheden for at markedsføre dig på Danmarks førende spirituelle online tv-station inden for sundhed og naturlige behandlingsmetoder. Derfor tilbyder Gaia TV dig nu muligheden for at købe et intro-abonnement for nye kunder til 995, hvor du får en 12-måneders markedsføringsperiode via Gaia TV's hjemmeside. Du kan se meget mere på gaiatv.dk.